Når du er almen bygherre for et nybyggeri eller en renovering, skal du bruge Bygalmen.dk, en digital platform til dokumentation af almene byggeprojekter. Kravene til dokumentation er de samme som før Bygalmen.dk. Det nye er, at rådgiver skal uploade al projektdokumentation til platformen, så den er samlet et sted. Dermed får du som bygherre bedre mulighed for at kontrollere, om dokumentationen er komplet. Du får en invitation til Bygalmen.dk, når din organisationsadministrator har tilknyttet dig projektet på platformen. Men allerede under planlægningen af projektet kan du gå på Bygalmen.dk og hente paradigmer, som du kan bruge, når du indgår aftaler med projektets rådgiver og entreprenør. Du finder paradigmerne under fanen værktøjer. Når aftalerne med rådgiver og entreprenør er indgået, skal du invitere dem ind i dit byggeprojekt på platformen. For at forebygge svigt og skader har Byggeskadefonden på Bygalmen.dk udpeget en række fokuspunkter til risikovurdering og granskning af projektforslag, udbudsprojekt og udførelsesprojekt. Fokuspunkterne er baseret på erfaringer fra vores eftersyn. Nogle af dem er obligatoriske, mens andre kan tilvælges af dig som bygherre, hvis du finder dem relevante for projektet. Rådgiver skal uploade dokumentation for, at de obligatoriske og tilvalgte fokuspunkter er risikovurderet og gransket. Som en del af dokumentationen for de obligatoriske fokuspunkter skal rådgiver uploade erklæring om risikobehæftede forhold, og du skal gennemgå og underskrive den. Under alle omstændigheder er det fortsat rådgivers ansvar at risikovurdere og granske hele projektet og anføre alle risikobehæftede forhold i risikoerklæringen. På Bygalmen.dk kan du også oprette og administrere digitale bygningsdelskort, som rådgiver og entreprenør skal udfylde med produktspecifikke oplysninger. Bemærk, at en række bygningsdelskort kan oprettes automatisk, hvis der er uploadet en bygningsmodel i IFC-format til platformen. Når byggeriet afsluttes, skal rådgiver aflevere hele projektet digitalt på Bygalmen.dk. Derefter giver platformen dig et struktureret overblik over al dokumentationen, og hvis noget mangler, gør platformen dig opmærksom på det, så du kan følge op. Når dokumentationen er komplet, skal du som bygherre godkende den digitale aflevering på platformen. Efter afleveringen af byggeriet kan du gå på Bygalmen.dk og finde oplysninger om byggeriet, som du skal bruge, når du planlægger eftersyn og drift. Det gælder blandt andet ejendomsdata, såsom oplysninger om lejlighedstyper og overfladearealer i lejlighederne. Du kan også hente oplysninger fra platformen, som du kan bruge i dine egne IT-systemer til f.eks. drift og vedligehold. I fremtiden vil Byggeskadefonden desuden sikre en automatisk overførsel af data om byggeriet fra Bygalmen.dk til f.eks. DCAB. Er du i tvivl om, hvordan du skal bruge Bygalmen.dk, kan du finde hjælp under fanen vejledninger. Du kan også kontakte vores support. Kontaktoplysningerne finder du på Bygalmen.dk/support.